Godt, vi er tilbage her i BBTV med Varfeldt, og efter vi lige har snakket med de to bødkasseformænd, så har vi sgu fået de 2 månedens sønner på besøg. Hashiba fik månedssøn i januar, Søren fik månedssøn i februar, og drengen, kan ikke lige få jeres bud på, hvad I tror, eller hvorfor I tror, I fik månedssøn? Skal vi starte med januar? Jeg gætter på det, fordi jeg fik anforbindet en enkelt kamp, så bliver det ligesom smidt over på mig. Jeg tror, der er folk, der andet kilder kunne godt misunde mig lidt over, at jeg har fået anforbindet, han ikke selv har fået det. Så stemmer han bare på mig på det, af den grund, tænker jeg. Så det har ikke noget at gøre med det rygte om, at du inviterede både Jan og Bo på frokost op på Café Phoenix? Brøndshøj Torv, inden de overhovedet var starter? Det ved jeg ikke noget om det der, det må jeg... Det kender du ikke til, det rygte? Det kender jeg ikke noget til. Fair. Hvad med dig, Søren? Du er ny i klubben, du er kommet ind, taget omklædningsrummet med storm, styrer ud på banen. En rigtig forsvarsgeneral, tror du, det kan have noget at gøre med, at trænerne har en lidt ekstra, hvad kan man sige, kærlighed til dig? Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er fair nok. Jeg føler også, at Bo, han giver mig lidt ekstra kærlighed nogle gange. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra, men det... Meget, ikke? Lidt meget. Jeg har hørt til træning, at han bliver ikke kaldt Søren, han bliver kaldt Skipper. Sådan en skipper til træning hver træning. Ja, god nok. Skipper? Jeg ved ikke, hvorfor. Hold kæft. Ja, det er da fedt, det er da fedt. Altså, jeg tænker, det er ros. Det må... Jeg vinder også pointspil, så jeg tænker, det er fair nok et eller andet sted. Får lidt ekstra ros nogle gange. Vi nok lige har fået sættet den i. Søren vandt pointspil og vandt den Atletico Madrid, tror jeg, hvilket var en fantastisk gave. Virkelig flot, virkelig flot. Men gutter, det var egentlig bare det. Tusind tak for det. Tak.